Halløj så folkens, i dag det prøver jeg noget Agara.io, eller Agario, som også nogen kalder det. Jeg har haft spillet det her en del, så jeg har lagt nummer 1 to gange. Så jeg er lidt øvet, men nu må vi se, hvor langt jeg når. Lad os håbe, at jeg bliver ordentlig stor. Så men det, der går ud på, det her, det er egentlig bare, at du er en celle, som skal blive større. Hey, det er Toby. Lige nu spiller jeg alene. Jeg spiller ikke sammen med nogen. Jeg har prøvet at spille sammen med nogen, men det har ikke lykkes mig endnu. Så nu med at join hinandens server og sådan noget. Det har lykkes mig kort tid, men så blev jeg disconnected igen og sådan noget. Det er ikke lige så nemt at finde ud af. Det må de sgu selv om. Ham der, han kan ikke spise mig. Han tror, han kan spise mig, men det kan han ikke. Og det, der egentlig primært går ud på, det er, at du kan spise alle dem, der er mindre end dig selv, men alle dem, der er større end dig, skal du flygte fra. Ham der er lige der, han er så meget større end mig, at det ville være dumt for ham at splitte, fordi der garanterer nogle andre store omkring ham, der bare kan spise ham så, og så bliver han sådan helt død. Og så kan du skyde de der grønne buske ting, eller andet sådan, det er bomber, dem kan du skyde, og så kan du skyde dem ind på de store, f.eks. ham der. Og så bliver han delt i mange dele. Og så kan du spise hans dele. Oh, fuck, han er stor nu. Jeg skal væk her fra området. Det lagger alt for meget. Og man skal bruge ca. 150 point for at kunne skyde sådan en hel bombe. Se, det er nummer 2 på scoreboardet. Eller leaderboardet, det er lige her. Ukraine. Se, ham der, ham kan jeg spise. Sådan. Så trykker du space for at ligesom hop eller for split. Så nu kan Ukraine spise mig. Og det kan ham der SS50 garanteret også. Men det får jeg ikke lov til. Hey Nimbus. Hey, hvad så? Hey, jeg kommer bare lige her. Du skal ikke tage dig af mig. Lige nu er jeg på 320 point, som I kan se derinde. I kan også se det nede i bunden. Men det er bare lidt det nede i bunden, det er hvad jeg højst har, så det er ikke altid det passer. Hey, hey Toby. Hey, hey. Shit. Se, ham med ham vil garanteret godt team op. Hey, Ukraine. Ukraine! Standard liaise. Oh, shit. Dutch. Se, så går vi lige her ned i det fredelige område. Grunden til, at jeg kan se, det er fredeligt, det er, fordi der er mange af de her små nogen. Så kan jeg se, at der ikke har været nogen store her i sådan et pænt godt stykke tid. Så det er altid, man passer på med at komme ud i hjørnerne alligevel, fordi der kan lige pludselig være nogle store, du kan jo ikke se dem. For eksempel Beyoncé eller... Op. Kan være der nu, for fanden der. Så dodger vi lige i Ukraine her også. Upsi. De kan ikke fange mig, de kan ikke fange mig, na. Så det er egentlig det, du skal. Altså, du kan gå rundt og samle det her. Og jeg ved, du kan også godt spise de der slags bomber, eller det er faktisk viruser. Hvis du er stor nok til, at du kan dele dig i 16 små dele, og så skal delene stadigvæk være større end bomben, så kan du spise dem. Og blive større på den måde. Men hvis ikke, så kan du ikke spise dem. Og så bliver du bare sprunget flere dele. Hvis du rammer dem for meget. Tag ham der. Kom. Tag ham, spis ham, eat him. Oh, shit, x. Oh, Touch ham. Oh, shit. Han tog en af mine parts. Fuck ham. Øj. Skal vi gå efter hans lille del?
Så offrer han sig bare til Toby. Fuck ham. Bag Moon. Ja, det er faktisk lidt sjovt. Jeg står i månen. Hold kæft, jeg er død. Kæft, jeg er stor så. Hey Ukraine, hvis du splitter nu, så er du meget dum, fordi du kan ikke fange mig ved at splitte mig. Hey team! Hey team! Hey! Hey! Så hvis jeg kan kaste lidt til ham, så vil det godt være team, så bliver de glade. Så spring den! Skyd den! Skyd den for satten! Skyd den! Edward, han spiller så 100p på mig nu. Nej, det gør han sgu ikke. Så hjælper vi sådan lidt hinanden. Oh, hej dog. Hey doggy. Hey, du kan ikke spise mig, doggy. Ej, jeg skulle være lige efter ham der. Så kommer bare rundt og samler nogle af dem her ind. Og æder de mindre. Hey, det er Ukraine. Oh nej, jeg er helt nede på den nu. Oh shit. Au. Dumme Switzerland. Jeg troede ellers lige vi samarbejdede om at lukke ham ind i hjørnet, men nej. Det er bare totalt deuce mode activated. Beyonce, no. Hvis du splitter nu for mig, så er det dumt, selvom det ikke ser ud til, at der er nogen store i nærheden. Jo, det var der så herovre. Se, normalt så har jeg ikke noget imod at gå ind blandt store. Her. Whoopsie. Fordi de store, de gider ikke splitte for mig. Ham der, han kunne nok godt finde på det. Men ikke, når der er så mange andre store i nærheden. Nå! Fuck my life. Skal vi lige ned nu? Hey, det var ham, der ville tage spise min par tidligere. Fuck ham. Oh. Bevæg dig nu, bevæg dig. Gå til siden. No, moon, no. Ned. Fuck, det lækker. Det her spil her, det er virkelig det, jeg har synes, der er mest træls ved det. Det er fandme, at det stort set hele tiden lagger. Det er virkelig nogle ringe server, de har. Selvom man spiller på den med best connection, så lagger det stadigvæk fucking meget. Kom her, Nick. I want to eat you. I want to eat you. I want... Stupid you. Så gør det bare sådan her. Fuuuuh. Se, så sådan der kan man splitte dem ved at skyde i de der bomber. Og så bliver han splittet i mange dele, og så kan du splitte, og så æde noget af ham. Sådan der for eksempel. Oh, shit. Hey, det var sgu da ham, jeg var sammen med. What the fuck? Der går en krig hernede. Men indtil videre, så gør jeg det faktisk udmærket, synes jeg. Udover at min ene part, den er meget større end den anden nu. Men det betyder ikke, det er stort. Så længe jeg bare er større end dem, jeg går i møde, så går det nok. Så kan man også sende sin anden part ned som en lille lokkedue. Hey, 8-ball. You want to eat me? You can't eat me. And if you can, then I'm screwed. No, fuck man. Jeg troede lige, at jeg ville blive større end ham. Shit, son.
Så prøver vi igen. Jeg har før prøvet at blive stor i første forsøg til 8-ball. Fuck, han er blevet stor nu. Han ligger også nummer 1. Ellers er det ham, der ligger nummer 5. Jeg tror, det er ham, der ligger nummer 1. Han var i hvert fald pænt stor. Så vi lige se, om vi kan komme op på 1000 point nu. Gerne højere. Nå, du tror rigtigt, du kan fange mig, hva'? Skal vi lige tage den rundt om den her, hva'? Skal vi lige tage den? Na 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 na. Nu kommer du efter mig, hva'? Jeg kan godt lide at drille dem. Sådan. Det kan du altid bruge mod de større, så kan du gemme dig bag sådan en bombe. Fordi hvis de så splitter, så bliver de smadret af bomben, og så kan det være, at de bliver smadret i så små dele, du bare kan æde dem. Hey, lille 8-ball! Hey! Jeg skal passe på den der unnamed cell der. Måske kan jeg godt spise hans lille del, selvom jeg ikke tror, jeg kan det, men det er hans store del, der er efter ham. Mars er blevet stor. Så stor er Mars, skulle det ikke i virkeligheden noget? Neymar Junior 11. Han spiller altså i nummer 10, hvis det er fra Barca. Eller fra Brasilien, mener jeg. Hey, det var ham der spiste mig før. Fuck ham. Han skal dø. I skal så meget plukke ham. Så æde alle hans parts. Han skal bare ikke være i live. Se ham der, han vil godt team. Whee! Hey, 8-ball. #, what? Oh, shit, son, jeg blev stor der. Oh, Mars. Oh, fuck, der er mange store her. Oh, ham der Steff et eller andet. Han er fucking stor, han er kun nummer 9. Tyrkiet. Fuck, det var godt spillet af mig, det der. Sådan. Jeg åd lige hele Bosnien op. Italia. Hvorfor har han ikke skin på? Det er lidt sjovt. Mr. Fester. Han går heldigvis ikke efter mig. Han ved godt, det er nytteløst. Så fang ham. Fang ham. Fang ham. Sådan. Det er med at trænge dem op i en krog, og så æde dem sådan. Nu kan det godt være Mr. Fester, han vil gå efter mig. Jeg skal ikke herind. Mr. Fister. What are you doing? What are you doing, son? I'm gonna help you. Hvis han dør, så er det ikke det værd. Se herinde, der har der ikke været nogen i et stykke tid. Det kan jeg se på, der er mange af dem her. Der er en der lige blevet spillet. Nej, han er nok selv spillet, men jeg kunne godt æde hans lille del, tror jeg. Kom her, kom.
Kom her, Oliver. Nå. No. Nu skal du gå væk. Det skal Ukraine også. Det er øf, der var lige derovre til højre. Så man kan også zoome ind. Du kan bare ikke zoome længere ud end det her. Men jo større du bliver, jo mere kan du se. Tyrkiet. Jeg havde ikke set, Tyrkiet var der. Fuck, det var heldigt. Fuck. Tyrkiet og Ukraine, de rotter sig sammen mod mig. Så. Ej. Oh. Bitch. Nå. Det var det for den her gang. Det gik ikke lige så godt, som jeg havde håbet på. Vi ses næste gang. Hej.